velkommen til Danske Banks generalforsamling. Og derfor kommer der her en fuldstændig gratis hjælpende hånd til jer. I behøver ikke hyre et nyt dyrt konsulentbureau. Nej, I kan bare gøre tre enkelte ting. Og I er selvfølgelig velkommen til at notere ned nu. Nummer 1. Gå forrest i arbejdet for en skat på spekulation. Nummer 2. Drop gebyrstigningerne. Og nummer 3. Lad nu lønningerne på direktionsgangen følge den udvikling, medarbejderne har haft siden 2012. Som det allerede fremgår af indkaldelsen, så kan bestyrelsen ikke støtte forslaget. Sving rengøringsmop og fag dobbeltstandarderne ud af banken. Tusind tak for ordet.